Going down. Clearing it. Going down. Attention on the shop floor -2.
up. Hey, du skifter til S-tog. Change at Nara, bro, for the S-trains. Når det er bedre, så skal jeg tage noget. Det er sagt Thank you.
애석이를 끝났고 진짜 난더 발라서 부서에 끝나고 오늘 저것에서 잡고 Change at Frederiksberg for the M1 and M2 lines. Jeg har trykket op. Du har trykket. Vi skal vist være til minus 2, men det er vi er på. Ja, så. Og vi skal helt op på gaden, før man skal over til den anden. Ja, ja. Jeg tror nemlig, skal jeg også. Der skal man den der, fordi så kommer man til Frederiksberg Center niveau, og så skal man så gå hen til den anden metro. Okay. Så hvis I skal helt op til gaden, så det er 0. Men hvis man bare skal til den anden metro, så kan man godt gøre det her? Ja, fordi så skal du bare gå derover. Okay. Der er den anden metro. Så prøver vi at se, om der er en elevator her. Yes, tak. Så du skal bare til venstre. Ja, der er den anden metro.